Hej. Er det en kulørt, der er stor gang i der? Ja, det er sådan kulørt. Kunne jeg ikke lige få dem her med? De fylder ikke så meget. Nej, de fylder ikke så meget. Jeg putter lige penge i. Hvad laver du? Den skulle være med til den her. Den behøver du da slet ikke at vaske. Den har du garanteret rigtig lækker i. Tak. Julie her er et billede på alle jeres sortseere og jeres patetiske nasseri. Kan du se pointen? Eller skal jeg stave det for dig? dr.dk/licens